Filippinerne. Og det første, vi skal lave, det er guava jelly og guava marmelade. Vi starter med at skære enden af her, af dem alle sammen. Og skal lige siges, at de her guava her, jeg fik dem af vores nabo her. Vi har et stort guava-træ lige ude foran. Og jeg lavede noget guava og jelly her forleden af. Og de var helt vilde med det, så nu kom de ind med sådan en ordentlig pose her, som vi skal lave. Jeg har også calamansi-træ derude. Det er sådan nogle små, helt små lime. Og vild citronpres derude. Så kommer til at lave en masse sjove ting. Kommer til at lave en masse smoothie, juice, herover det næste stykke tid, jeg tror. Så I kan følge med på hjemmesiden, som kommer til at stå på videoen her, længere nede. Så tip top. Så er vi kommet vand på her, kun lige til det dækker. Og så får du lov til at koge cirka en halv time, tre kvarter. Og så ser vi, hvad der sker. Så har det stået kogt, og det er kølet af. Så nu sigter jeg det. Så moser jeg det sådan stille og roligt igennem. Ikke igennem sigten, men jeg får så meget af hveden med som overhovedet muligt. Og når hveden så har så stået og trukket igennem sigten her, så har jeg været ude. Og ved siden af det her guava-træ, så er der også et lime-træ. Og der har jeg plukket nogle friske lime, som jeg vil presse, og så tilsætter vi hveden her, limesaft og sukker. Godt. Så nu har jeg så sigtet hveden her, og der er cirka 1,5 liter, så jeg kommer 1,5 kilo sukker i. De 250 gram sukker, det bliver rørsukker. Så kommer jeg det her pressede lime og lidt appelsinjuice i. Der er cirka 10 spiskefulde der. Og så sætter jeg det over på. Ja, så har det kogt ned til sådan en lidt tyk sirup-agtig. Jeg har kommet lidt på en tallerken for at se, om det holder til jusen her. Og det gør det. Så jeg sigter det. Fordi der kan stadig godt være nogle kerner fra guavaerne her i, og det gider jeg sgu ikke med. Og så har jeg skyllet et glas i kogende vand. Og det kommer jeg så op i her. Hvis jeg nu sidder og er lidt skum med sådan lidt på toppen her, så tager jeg det lige af min ske. Lidt forsigtigt. Så sætter jeg låg på. Så kommer vi i køkkenet.